Yes, Wilson. How about my end? Hvad så, Lars? Smil til fotografen. Prøv at se godt ud. Ej, det er svært. Det kan være en helt derovre til. Der er så noget tid inden det der, det er tømt. Det kan jeg godt prøve. Er det ikke det, man kalder for en tagbøvs? Er det ikke det, man kalder en tagbøvs?